Ja, måske kender du det, og måske var det ikke bare en total fake opkast, men måske var det en rigtig opkast, som du var udsat for, sygdom eller hvad det nu kan være. Hvordan fjerner man opkast? Kig med her. Michael René. Hvordan fjerner man opkast? Godt spørgsmål. Det, man skal bruge til at starte med, er selvfølgelig det, du allerede sikkert har været i gang med. Man tager noget køkkenrulle, og så fjerner man alt det opkast, man overhovedet kan finde, og får det tørt af og smidt ud og sat uden for husstanden. Dernæst så åbner man selvfølgelig alle vinduer. Der er I allerede, det ved jeg. Punkt nummer to, det er, at hvis man for eksempel har spildt noget opvask på noget tøj, man godt kan lide, og noget tøj, som man godt kan vaske i vaskemaskinen, altså tøj, man bruger vaskemiddel til, så kan man bruge forskellige former for blødsætning. Det, som opløser opvask bedst, eller opkast, ikke opvask, men opkast bedst, det er stærk sæbe. Og der er forskellige former for stærk sæbe. Du kan bruge sæbespåner, du kan bruge brun sæbe, den flydende variant, altså den lidt tyndere udgave, eller du kan bruge krystalsæbe, som er den koncentrerede brune sæbe. Du kan også bruge sæbespåner eller universal rengøringsmiddel. Universal rengøringsmiddel er ligesom den flydende variant her, det er lidt til den tyndere udgave pH-mæssigt. Skal du bruge noget, der er lidt stærkere, så kan du bruge den koncentrerede krystalsæbe eller sæbespåner. Der er lidt mere styrke i sæben. Så det vil jeg klart anbefale. Så det man gør, det er, at man sætter tøjet i blød i væske, efter at have fjernet al overskydende opkast. Skylle det igennem en 500-600 gange. Et par gange. Skal jeg spare på vandet. Og så sætter man det i blød i den stærke sæbe, og lader det stå i blød et stykke tid. Natten over, skyller tøjet igennem. Og det gør man altså et par gange. Det kan være, man skal gøre det en 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, måske, jeg ved ikke, 10 gange. Og så vasker man derovre i vaskemaskinen, og så kan man være heldig at have reddet sit tøj. Det var den ene del. Hvad gør man så, hvis man taber det på et tæppe eller et gulvtæppe? Tæpper og gulvtæpper er trin 2. Det er lidt mere besværligt. Det kan være et dejligt tæppe som det her. Dejligt blødt, og så er der lige opkast på. Ikke så lækkert. Metoden er den samme. Man fjerner alt opkast med køkkenrulle eller hvad man nu har. Man kan smide ud og få det uden for husstanden. Og så er det bare en blødsætning for fuld skrue. Har man et tæppe, som kan vaskes i vaskemaskinen, så er man heldig. Så er der stor chance for, at man kan redde det, fordi så kan man bruge almindelige vaskemidler. Du kan også sagtens sætte det i blød i det vaskemiddel, du bruger til at vaske dit tøj med. Men jeg vil altid anbefale, at man øger pH en lille smule mere, når du er tale om opkast. Jeg ved godt, der er mange, der anbefaler salmiakspiritus som en meget stærk sæbe, men jeg vil altid forsøge at undgå de her stærke opløsningsmidler og prøve at ty til stærke sæber til at starte med. Så derfor anbefaler jeg enten flydende brunsæbe eller flydende universalrens som den milde udgave. Virker det ikke tilstrækkeligt, så kan man ty til den lidt stærkere udgave, nemlig krystalsæbe og sæbespåner. Altså, sæt det i blød med de her stærke sæber, og husk altid at bruge rengøringshandsker, når du bruger disse sæber. Fordi du får affættet dine hænder, og du skal helst ikke få ødelagt dine hænder og dine fingre. Sæt det i blød et utal af gange, skyl igennem, bliv ved. Og ja, nuvel, det kan tage et par uger. Men så længe du ser en forbedring, så er du på rette vej. Er der tale om et gulvtæppe, så er det noget mere besværligt, for et gulvtæppe har to sider. Og man skal huske, at hvis man fugter det på overfladen, så er det fugtigt under neden, og så bliver gulvet også vådt, og måske begynder det at skimle hen over tid. Derfor er det særlig vigtigt, hvis der er tale om et gulvtæppe eller et tæppe, at du ligesom mobiliserer tæppet, måske piller det helt af og tager det udenfor og får det skyllet igennem og får det vasket på begge sider og sørger for, at det tørrer 100%. Der må ikke være fugt på et gulvtæppe, det giver sig selv, så mugner det, og så har man altså et ødelagt tæppe. Tæpper er mere besværlige at rense af, fordi der er den her plastik underbelægning, der ligger som kontakten med gulvet. Jeg tror, det er polystyren, der tit ligger på undersiden af tæppet, altså en plastikfilm, en plastikbelægning, som netop sørger for tæt kontakt, så tæppet ikke kuger rundt på gulvet. Men når den bliver våd, så er det svært at få tørret mellemrummet mellem det selve tæppet og plastikbelægningen. Så vær særlig opmærksom på, at hvis du spilder og kaster op på et gulvtæppe, så er det særlig vigtigt, at der bliver vasket af på begge sider, og at tæppet tørrer super grundigt hver eneste gang. Og det tager flere uger at komme til bunds med sådan en sag som den. Det skal man have tæppet af, og det tager i forvejen måske et par dage lige at få tømt et rum. Og så husk at bruge handsker, når du bruger stærke sæber.
Kan man bruge alle former for sæber til alle former for gulvtæpper? Nej. Kontakt altid jeres tæppeforhandler og hør, om man kan afvaske tæppet. Det er ikke sikkert, de ved det, men i hvert fald kan man sige, at tæppet er i hvert fald ødelagt. Så måske kunne man tage tid og give det et forsøg, og ellers så bliver man nok nødt til enten at skære en firkant af og købe en ny firkant. Eller skifte gulvtæppet. Okay, det var de to. Det var først tøj, og så var det tæpper og gulvtæpper. Hvad gør man så, hvis man spiller på hårde materialer, altså hårde gulve? Jamen, hårde gulve er heldigvis en lille smule lettere. Fordi hårde gulve, det er udelukkende afvaskning. Og det gælder selvfølgelig forskellige former for trægulve. Det kan være lakerede trægulve, det kan være oliebehandlet trægulve, det kan være forskellige andre former for overfladebehandlede trægulve. Uanset hvad, så vil der ske det, at når man kommer stærk sæbe på, uanset formen, så fjerner man den her overfladebelægning, der er på gulvet. Så man kan komme ud i at skulle hvidtone sit hvidlakerede trægulv, eller sit hvid, pigmenterede trægulv, eller man kan igen skulle lakere sit trægulv igen, når man bruger en stærk sæbe for at fjerne opkast, så kan man komme ud for, at man skal overflade behandlet, ikke bare pletten, men hele gulvet. Så vær opmærksom på det, at det er en af de udfald, der kommer ud af og skal fjerne opkast. Er du med på den del, så er det bare med at give den gas, så handler det igen det samme metoder. Det er stærk sæbe, og det er afvaskning mange gange. Og selvfølgelig, der lugter i rummet, det ved jeg. Det er derfor, I ser videoen, fordi I tænker, hvad gør vi? Har lugter af opkast, og det er ikke så lækkert. Men selvfølgelig, jo hurtigere man håndterer det, jo hurtigere man får casen fjernet, jo nemmere er det at håndtere. Så igen, tro på det, på med knofedtet og gentag forsøgene, og kan I se, at der er en forbedring gang efter gang efter gang efter gang, og så bliver I ved og giver ikke op. Husk bare at tage de forbehold, der skal tages, og være opmærksom på, at man selvfølgelig kan komme ud for enten at skal købe et nyt gulvtæppe, eller man kan komme ud for at skal overflade behandle sit gulv efterfølgende. Men i hvert fald, hvis man kan fjerne lugten og fjerne ikke mindst casen med opkast, ja, så må der også meget godt på vej. Har man fået opkast på sit møbel, det kan være en sofa, så kan man stadigvæk godt fjerne det. Det er dog en kende mere besværligt. Det man kan bruge, det er selvfølgelig igen køkkenrulle. Man fjerner alt overskydende materiale og vær særlig opmærksom på, at man ikke kommer til, eller I ikke kommer til, at mase det mere ned i stoffet og få det spredt mere end højst nødvendigt. Altså fjern det forsigtigt fra overfladen, og selvom det lugter, og så få det smidt ud i en skraldespand. Væk med det, og så luft selvfølgelig ud. Det har jeg allerede i gang med. Godt. Når man så fjerner det overskydende materiale, så kan man ty til enten lige at kontakte producenten af sofaen. Kan jeg høre, kan man vaske det? Men ja, man bliver nok nødt til at vaske det. I hvert fald, der er selvfølgelig nogle typer af stof, man skal være særlig opmærksom på. Men i hvert fald, almindelige stoftyper kan som regel vaskes med universalrens eller en mild brun sæbe som den her. Så jeg vil lave en opløsning af mild brun sæbe. Det kan være 1-10, 2-5 eller hvad man nu har behov for. 2 dl brun sæbe op til 5 dl vand kunne være et bud. Og så har man selvfølgelig handsker på, når man laver opløsningen, fordi det er en stærk sæbeopløsning. Og så sætter man stoffet let i blød med en lidt gammel klud, gammel fibersvamp, hvad man nu har på lager, som kan vaskes. Okay, det var det. Så vasker man altså af, gnubber og gør det forsigtigt. Lad være med at gennemvede hele sofaen. Man tager lige toppen og bliver ved og bliver ved og bliver ved. Det skal have mange gange. Når du er færdig, kan det godt være, at du har fået sådan en lidt zone på din sofa, som er ultra ren. Så det kan jo godt være, at man så også skal vaske resten af sofaen. I giver hele sofaen en tur, ikke? Og så lader det tørre. Så der går nok et par uger, hvor man ikke sådan rigtig kan sidde i den ene sofa. Det kan også være, at I kan tage den udenfor og håndtere det, men pas på, lad være med at ty til og bare hælde vand på, fordi I får den aldrig tørret igen. Og det gør I nok, men det kræver en varm sommerdag. Og står det i stærkt sollys, så kan man også få i værste fald brandmærker på. Lad være med at tage en hårdtørrer og så tørre materialet. Man kan godt gøre det på afstand, men man er tit fristet til at komme lidt tættere på, fordi så går det lidt hurtigere. Og så får man altså til sidst, så får man brændt stoffet på sofaen, og så får I brandmærker på sofaen. Så er det ikke bare opkast, så er det brandmærker for hårdtørrende. Det gør man én gang, det gør man ikke igen. Så pas på med det, det er bare et godt tip. Det var i hvert fald et par gode fif. Hvad gør man så bagefter? Jamen man skyller efter med vand og tørrer efter, og har måske behov for at vaske den 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10 gange. Måske mere end det. Sæt god tid af til det. Lad være med at give op. Hvis I ser en forbedring trin for trin, bliv ved. Jeg håber, at I alle sammen bliver raske og får det godt igen.
Det er jo noget værre noget sådan noget. Det kan jo ske. Vi har alle sammen prøvet en tur med Roskilde-syge eller alle mulige andre ting, så selvfølgelig kan det ske. Tusind tak, fordi I kigger med. Husk, at I nede i det der hjørne der kan klikke abonner. Send også gerne linket videre, hvis I kender nogen, der har kæmpet med det her problem og ikke rigtig ved, hvordan man håndterer det. Eller klik op i det der hjørne, hvor I kan læse artiklen med mange flere konkrete eksempler og en trin-for-trin-guide til, hvordan man fjerner opkast. Endelig over i den der side er der selvfølgelig et par andre gode, relevante videoer til jer, der er nysgerrige på rengøring og fødevaretekniske elementer, fødevarekemi og sjove forsøg og alt muligt andet. Tusind tak, fordi I kigger med. Ha' det godt. Hej. Tak fordi du så denne video lavet i samarbejde med pletvæk.dk. Så. Det er lige før, man får lidt dårligt, når man står og snakker om sådan et emne der. Det går lige i mausen. Pletvæk.dk. Ja, man drikker lidt vand. Man kan drikke lidt vand.